Når du roder dig ud i at dyrke kål, så vil du helt sikkert støde på skadedyr og sygdomme. Kål er meget modtagelig over for flere sygdomme og skadedyr. Og nogle af de mest normale, det er kålsommerfuglens larver, der æder af bladene. Det er sneglene, som æder de små nye skud. Og så er det kålbrok, som går i rødder og i den nederste del af planten. Nogle skadedyr kan du undgå ved at dække dine planter over med noget fiberdug eller med noget andet net, som gør, at kålsommerfuglen ikke kan lægge sine larver for eksempel. Du kan også sætte sneglehegn på, så snegl ikke får adgang til dine planter. Og hvis du alligevel er hårdt angrebet af snegle, så vent lidt med at plante dine planter ud. Sneglene spiser de små nye skud allermest. Ønsker du ikke at dække hele din køkkenhave over? Eller har du kun et lille bed som her, hvor du nemt kan se angreb? Så er det at gå ud og tjekke dine planter hver eller hver anden dag. Tjek efter angreb og kig ind i planterne for at se, om der enten skulle sidde sommerfuglelarver, eller om der skulle være angreb af snegle i bunden. Holder du bunden fri for ukrudt og for andre planter, så vil du nemt kunne se sneglene. Et sædskifte er også vigtigt i forhold til angreb fra skadedyr og sygdomme. Et sædskifte er, hvor du ikke hvert år planter den samme afgrød. Det vil sige, at kålen skal plantes et nyt sted næste år. Vent 4 år, før du planter kål det samme sted igen. Ved at flytte placeringen, så nedsætter du risikoen for svampeangreb og skadedyr, der overlever i jorden.